og velkommen til Samtaler om Fremtiden. Jeg er i København i dag, og med mig har jeg Pelle. Hej Pelle. Hej Christina. Vil du fortælle lidt om, hvem du er og hvad du laver? Det kan jeg godt. Jeg hedder Pelle, og jeg er adfærdsforsker med speciale i, hvordan man forandrer folks adfærd ved hjælp af irrationelle mekanismer. Også populært kaldet nudging. Nå, men her i Samtaler om Fremtiden, der taler vi om, hvordan de nye teknologier påvirker os som mennesker og vores samfund. Så hvordan ser du, hvis vi ser på de nye teknologier, hvad ser du af de største udfordringer og de største muligheder? Jamen altså, de nye teknologier relativt til adfærd, ikke? For det er jo det, det må handle om, i hvert fald for mig, det er, at vi relativt ukritisk tager teknologierne til os, ofte med et håb om, at de skal forandre vores verden til det bedre, vores adfærd til det bedre. Men vi er måske ikke helt klar over, hvordan vores adfærd egentlig fungerer, så det betyder så, at når vi implementerer de her teknologier i vores hverdag og i vores organisationer og i vores undervisning, så får vi ikke altid det resultat, som vi havde håbet på. Hvorfor er nudging så fedt, Pelle? Jamen, nudging er fedt, fordi at det, man tit overser i hvert fald med nudging, det er, at man prøver at forstå, hvad det er, der egentlig sker, når vi mennesker vi tit fejler. Altså det vil sige, at man prøver at forstå, hvad er det, der sker for os, når vi agerer irrationelt. Og der finder man så ud af alle mulige kontekstuelle faktorer, der påvirker os. Og det kan være ret fascinerende at finde ud af, hvorfor folk vælger at gøre en ting frem for noget andet, eller tror en ting frem for noget andet, på grund af noget, der er fuldstændig irrelevant. På den måde så er der sådan nogle gange nogle overlappende marketing, ikke? Hvor man finder ud af, når man spiller du fransk musik i et supermarked, så begynder folk at købe mere fransk vin, men de kan ikke selv huske, hvorfor de gør det, så derfor forklarer de det noget med drogen. Og det er jo ret sjovt. Andre gange så kan det være, at man finder ud af, at der er et eller andet i rummet, der får folk til at sætte sig nogle steder, eller hvis man skærer kage over på en anden måde, eller noget vi har kigget på meget på det sidste, det er, hvordan skal man skære et æble ud, for at folk spiser mest muligt æble til en konference, og flest mulige mennesker vælger at spise æble. Det er sådan lidt afhængigt af, hvordan du skærer et æble ud faktisk. Det synes jeg er fascinerende. At forstå, hvad det er, der får os til at gøre sådan helt små hverdagsagtige ting, og så bagefter bruge de indsigter til at forandre folks adfærd med. Kan du komme, hvad er det sjoveste eller bedste eksempel på nudging? Jamen, der tager jeg bare sådan noget, vi lavede for nylig, så det synes jeg er ret morsomt eller hyggeligt. Så vi har en masse diskussion om, hvordan folk de kommer til at spise grønnere, altså sådan rent bæredygtighedsmæssigt, og hvordan de kommer til at spise sundere. Det er sådan nogle af de store problematikker. Og hvad hedder det, for nylig, der gik vi så ind i forbindelse med en konference, og fik lov til at hacke deres registreringsformular. Og der er det her spørgsmål til konferencer altid sådan lidt, til konferencen vil der blive serveret en ikke-vegetarisk frokost. Hvis du ønsker en særlig vegetarisk anretning til dig, så vil vi gerne lave det, så skal du bare lige sætte et hak her. Det er standardspørgsmålet. Så vi lavede et eksperiment, hvor vi randomiserede deltagerne til konferencen ud i to grupper. Sådan så, at da den ene gruppe fik registreringsformularen, så var der det her standardspørgsmål. Den anden gruppe de fik så et andet spørgsmål. Og det gik bare på, at til konferencen vil der blive serveret en vegetarisk buffet. Hvis du ønsker en kødanretning tilberedt og serveret for dig, så skal du bare sætte et hak her. Så den første gruppe, den traditionelle gruppe, hvor vi bare siger, at det er en kødbuffet, der er standarden. Jamen der er der så 2% vegetarer, eller 2%, der vælger vegetar med. I den anden gruppe, hvor vi siger, at vegetarbuffeten er standarden, og du kan vælge en kødret ved siden af, der er der så 87% vegetarer. Og det synes jeg er meget sjovt, ikke? Altså, du har tusindvis af mennesker i hele verden, der melder sig til konferencer hver dag. Og de sidder og kigger ned igennem den her registreringsformular, og det de gør, når de kommer ned til det med frokosten, der følger de bare, hvad de andre gør, og hvad der ligesom lidt forventes her. Men de har måske ikke sådan en super stærk præference for at spise kød, men de ender med at gøre det. Og så bare ved at skifte spørgsmålet en lille smule, så er du stadigvæk godt nok kan vælge kød, men man lægger op til, at man vælger vegetar, så er der rigtig mange mennesker, der begynder at spise vegetarisk. Det er jo en rigtig god ting for folkesundheden, men jeg tænker, det kan også have noget at gøre med, at man ikke vil være besværlig. Ja. Yeah. Altså specielt, når det er et forum med mange mennesker, så vil man ikke skille sig ud. Er det ikke noget med det at gøre også? Jo, det vil være en af tingene, sådan en konformitet. Sådan, nå, okay, hvis jeg skal have tilberedt en vegetarret, så skal jeg stå der for mig selv i hjørnet med den, mens de andre spiser fra den kødfyldte buffet. Selvfølgelig kan det godt være det. Så her der er der selvfølgelig et mildt socialt pres og en forventning for konferencen omkring, at vi spiser vegetarisk her. Det kan jo godt være, det er sådan et mildt socialt pres.
Men når man nu tænker på de forskellige redskaber, som der er til rådighed, nu når vi skal alle sammen til at ændre dagligdagsadfærd for kloden, af hensyn til kloden og hensyn til vores egen sundhed, så er det sådan en af, hvad skal man sige, de lettere former for sådan en form for mild regulering. Ikke? Jo, nå, men jeg kan helt klart se fordele i det. Men det kan jo også bruges i markedsføringsøje med, eller endnu værre andre områder, kunne jeg forestille mig, hvor at, det ikke er så hensigtsmæssigt. Hvor det ikke handler om sundheden, hvor det handler om at vil sige, manipulere med folk på en dårlig vis. Er der nogle eksempler på det? Ja, altså der er sådan et meget relevant eksempel egentlig. I Danmark, det spiller lidt op af det her, for det handler om med vegetarbuffeten, hvad der er ligesom standardvalget, det man kalder det forudindstillede valg, eller defaulten. Og der er, hvad hedder det, der har man en mange år i Danmark haft den der diskussion om organdonation, hvor at vi skal i dag melde os aktivt til organdonorregisteret. Og der kunne man jo så forestille sig, at hvis vi nu skifter det forudindstillede valg, så vi aktivt skal melde os fra organdonorregisteret, så vil mange flere komme til at stå inde i organdonorregisteret. Og det er der nogle politikere, der synes, der er en super god idé. Egentlig måske ikke, fordi ideen er så god i det, men det viser, at vi kan flytte folk, og derved så er man en magtfuld politiker, når man viser, at man lige kan løfte et problem med et snuptag. Men altså forskningen viser nogle ting omkring det her med, om man skal opte ind og være organdonor eller opte ud. En af tingene, som forskningen viser, det er, at hvis man skal opte ud, så tror folk, at dem, der har lavet systemet, f.eks. sundhedsvæsenet, at de ved noget om, hvad der er det rigtige valg. Og netop når det kommer til organdonation, der kan ikke andre end dig selv vide, hvad der er det rigtige for dig. Så på den måde, så hvis man vælger et opt-ud, så vil man jo så sende et signal omkring, at vi ved noget, som vi har vedtaget, vi ikke kan vide noget om, hvilket ikke er okay for en offentlig myndighed. Og så er der også et andet ting ved opt-ud, det er, at mange folk tror, at vi giver en masse ekstra organer, det er der ikke rigtig nogen evidens for. Det, der til gengæld vil gøre, det er, at hver eneste gang, at vi står, og det er derfor, vi gerne vil have folk i organdonorregisteret, det er, at når familien står og skal træffe en meget svær beslutning, så har de et meget klart signal om, hvad den afdøde ønsker, der skal ske med kroppen. Men der vil jo ske det, hvis alle i udgangspunktet står i organdonorregisteret som organdonor, så vil familien ikke vide, om personen står der, fordi de har valgt det, eller de bare ikke har fået meldt sig fra. Så derfor så fjerner man signalværdien. Så det ville være katastrofalt, hvis man gjorde det. Det her, det ved politikerne godt. Det er der blevet skrevet rapporter om. Jeg har skrevet rapporter om det til politikerne. Men det er sgu for mange detaljer. Og det er lidt mere interessant at vise, at man lige kan lave et system op, og så gør alle folk det, så til sydenlandet på overfladen, så man løser problemet. Og det vil være et af de her eksempler, hvor man egentlig manipulerer med folk, fordi man tilbyder et system, som man foregiver er det rigtige, og det er relativt, du kan jo bare melde dig fra, hvis du vil. Men vi ved fra forskningen, at folk vil opleve det som en form for mild social pres, som en bestemt type signal, på trods af, at vi ikke vil vedkende os det sociale pres og det signal. Det er ret uheldigt, særligt nu, når de nye teknologier giver os en fuldstændig åbenlys mulighed for at løse det her problem, nemlig at spørge folk med en pop-up-boks på borger.dk hver fjerde år eller sådan noget. Så logger du ind på borger.dk, og så kommer der en pop-up-boks, der siger, hey, i de her dage, der er der tusindvis af danskere, der tager stilling til organdonationen, altså til deres registrering af organdonorregisteret. Ønsker du at gå ind og registrere din holdning eller ændre din nuværende holdning? Og der kan man så både vælge ja eller nej. Og sådan en pop-up-boks vil sandsynligvis få en hulens masse mennesker til at gå ind og tage stilling og få kategoriseret sig korrekt, så hvis uheldet skulle være ude, jamen så ved man, hvad det er, at den afdøde ønsker. Og det er jo sådan noget, som den nye teknologi igen gør muligt at få data fra mange flere mennesker på godt og ondt, i det her tilfælde på en god måde, men hvor nogle politikere bedre kan lide ideen om, at vi viser lige noget handlekraft med et snuptag, og så er vi lidt ligeglade om, hvordan teknologier kan misbruges, og hvordan nudging kan misbruges. Men har vi så brug for, er nudging nødvendigt for os, for at vi kan leve et sundt liv og et langt liv osv.? Fordi det er jo, altså nu er du inde på at leve altså grønt kost og den slags ting. Tror du, at nudging er nødvendigt for os, altså ligesom at have sådan en big brother, som passer på os, eller kan vi selv på noget tidspunkt udvikle os til at blive selvstændige individer, som kan tage nogle lidt bedre valg for os selv og vores familie? Hvad tænker du? Og vores samfund, ikke mindst. Jamen, jeg tror altid, vi skal stræbe efter at være bedre mennesker, men det, der er ved det, det er, at nudging er jo sådan set ret ofte trivielt. Det kan være sådan noget med, at man ved, at man har en tilbøjelighed til sådan lidt lejende, kan vi kalde det, på grund af hyperbolisk diskontering. Den menneskelige tendens til at nedskrive betydningen af fremtiden relativt til nutiden. Det betyder, at hver aften, når du går i seng, så stiller du væk ud, og måske næste morgen til klokken 5. Fordi du synes, det er en knaldgod idé.
næste morgen klokken 5, så finder du, at det var ikke en god idé. Det var alt for tidligt. Ikke? Så tænker du sådan, okay, nu vil jeg hellere trykke på den hyperboliske diskonteringsknap, ikke? Snusknappen, så får jeg 7 minutter ekstra. Så får du måske sået over dig eller et eller andet i den stil. Så der er en eller anden menneskelig ting, der gør, at vi ikke helt performer, som vi håbede på, vi ville gøre, når vi sidder om aftenen. Ikke? Og der er de mennesker, der har lidt erfaring, de gør det lige en lille smule mere svære for sig selv at trykke på snusknappen, med måske at lægge mobiltelefonen 3 meter væk, så de skal ud af sengen for at slukke for alarmen. Ikke? Det er jo en måde at notche sig selv på. Det er jo ikke en big brother, men det er, hvor folk de ligesom på forhånd siger, jeg ved godt, jeg er lidt irrationel. Eller meget. Så lad mig lige tage det med i planen og planlægge med det. Ikke? Det, der så er ved det nogle gange, det er, at når vi for eksempel sidder i det offentlige, eller i, altså, ja, det er jo tit i det offentlige med sundhedsplanlægning eller andre ting, så kommer vi til at tage et udgangspunkt lidt i, hvor sådan, at mennesker, de kan det hele selv, og de bør kunne det hele selv, selvom de måske ikke kan. Og derfor så stiller vi nogle lidt for store forventninger til dem, hvor vi ikke planlægger med irrationelle mekanismer. En af de ting, mennesker gør, det er, at de for eksempel de glemmer ting. De glemmer, at de skal til på hospitalet. Og set ud fra sådan et fornuftigt synspunkt, så glemmer du ikke noget. Så hvis du ikke dukker op på hospitalet eller til din tid hos lægen, så har du valgt at lade være. Så skal du have en bøde. Ikke? Så giver du bøder ud til folk, så skal de sidde og betale de bøder, vi skal administrere dem, og det viser sig at være ret dyrt egentlig at lave det. Det kan ikke rigtig betale sig at gøre, det får ikke rigtig folk til at dukke op, fordi så betaler du bøden, og så tænker så må jeg huske det næste gang. Og bøder hjælper ikke rigtig på hukommelsen. Men hvad hedder det? Men det, der virkelig virker, hvis man vil have folk til at huske at gå til lægen, det er at sende dem en sms-reminder. Det er ret billigt, og der vælger man bare at sige, nå, vi skal have folk til lægen, og de har en tid. Hvis vi sender dem en sms-reminder, så stiger sandsynligheden for, at de dukker op, og det er en billig måde at få dem til at dukke op på, fordi så husker de det. Så selvfølgelig skal vi da tage det med i vores planlægning, men vi glemmer det tit, og så i stedet for så tager vi udgangspunkt i de her meget fornuftsbaserede mennesker, og så siger vi, jamen, vi skal selvfølgelig planlægge som om, at de var meget, meget fornuftige, og hvis de ikke gør det, så er det også deres eget ansvar, så skal de have. Mennesker er lidt anderledes skruet sammen, så hvis vi gerne vil opnå noget for et samfundsmæssigt hold, så bliver vi nødt til at tage det med ind i, altså i udregningen. Og der håber jeg på, at ligesom der sidder i dag, der sidder der jo altid en jurist og en økonom med i en hvilket som helst beslutningsproces. Så håber jeg også, der sidder en eller anden, der har tilstrækkeligt viden om, hvordan mennesker faktisk fungerer, som kan korrigere dem i at sige, det er jo meget fint alt det der, hvis mennesker var så fornuftige. Det er det ikke, men hvis vi nu lige prøver på at tweak den lidt på den her måde, så kommer det altså til at fungere lidt bedre, lidt mere omsorgsfuldt for borgeren og på en mere effektiv måde. Okay. Tusind tak, fordi I ville se med her i Samtaler om Fremtiden. Interesting. Nu vil jeg notche jer til at se med næste gang også. Hvordan gør jeg det? Hvordan notcher jeg folk til at se med på Samtaler om Fremtiden? Du sender dem en sms. Jeg sender jer en sms. I kan bare skrive inde på vores YouTube-kanal. Så sender jeg jer sms'er og husker jer på, hvornår vi sender næste gang. Tusind tak for det, Pelle. Det var så lidt. Hej.